Her bag mig er børneflygtningecentret Østrup i Aars. Det er et ud af 8 centre i Danmark, som tager imod uledsagede flygtningebørn. De kommer til Danmark uden mor og far. Sidste år kom der 818 børn. I år forventes at komme endnu flere. De har krav på omsorg og tryghed, men ofte så bliver de behandlet som voksne. Vi skal møde Abdullah, som ved et tilfælde møder de mennesker, som skal vise sig at blive hans familie. Abdullah og hans familie er forfulgt i deres hjemland Afghanistan. Da Abdullahs far bliver dræbt, flygter han. Han er på det tidspunkt 11 år gammel. Jeg har mistet en af mine bedste venner undervejs. Jeg ved ikke helt, hvad der skete, men han blev væk, om det var på grund af sult. Vi har ikke haft noget til at spise i omkring 10 dage, hvor vi vidste godt, at han var sådan maltræt. Han sagde til os mange gange, at jeg kan ikke klare det at gå længere, fordi at vi havde spist noget græs i nogle dage, og det var sådan en svær situation. Undervejs mister Abdullah kontakten med sin familie. Efter 3 år på flugt står han alene på den danske grænse. Jeg har fortrudt sådan, at jeg tog afsted fra min mor og min lillebror. Hvis jeg var sammen med min familie, så var det lige meget, hvad der kom til at ske med os. Men så længe vi var sammen så det er bedre, end at man bare selv skal have det godt. Abdullah er en blandt mange børn, der flygter alene. I år er der allerede kommet 488 som ham. Red Barnet mener, at Danmark har pligt til at sikre børnene en tryg barndom. De har behov for, at vi laver en ramme for dem, som er fuld af tryghed og kærlighed, som børnekonventionen faktisk siger, som gør, at de kan få den omsorg og tryghed, som er nødvendig for dem for at udvikle sig. Den ramme er ikke en selvfølge i dag. Det øjeblik, et barn kommer alene til Danmark og søger asyl, bliver det placeret på et asylcenter for uledsagede børn. De børn, der får opholdstilladelse, bliver fordelt i de danske kommuner, som selv bestemmer, hvordan børnene skal bo. Sådan var det ikke førhen. Under vinterkrigen i 1940'erne kom 4.000 børn med tog fra Finland. De såkaldte finnebørn blev evakueret fra bomber og fattigdom i deres hjemland. Det er så snart det var det klart vejr, og det var måneskin, så sagde min mor, nu har I vel læst jeres lektier, for vi kan risikere, at nu skal vi ud i nat. Så kom de russiske bombemaskiner, og der var det koldt at ligge derude i, og man anede jo ikke om man fik en bombe i hovedet. Som 9-årig blev Stig og hans søster sendt fra Finland til Danmark af deres mor. Min mor har altid været meget omsorgsfuld, så det skal hun have tak for. Det kan jeg desværre ikke takke hende mere for nu, når hun er død, men altså. Så på den måde, altså det har været lidt tvungen for hende, at hun skulle sende, jeg bliver lidt rørt af det der, men at sende os børn til Danmark, det var simpelthen fordi, hun regnede med, at vi kunne få bedre forhold i Danmark. Dengang fik børnene plejefamilier. Det blev annonceret i aviser og radioer, og 40.000 familier meldte sig. Stig fik dengang et tæt forhold til sin plejefamilie og har senere bosat sig i Danmark. Der er min søster Marita med skilt om halsen, og der er Stig med skilt om halsen, hvor vi er på vej i land i Aarhus Havn. Altså her i Danmark var det ikke som mor og far jo selvfølgelig, fordi de drog omsorg for mig ud over alle grænser. Så det kan jeg kun tak for. Det, som jeg har fået her i Danmark, det er faktisk deres skyld. I dag er det ikke alle, der kommer i plejefamilie. Udover familiepleje har kommunerne 3 muligheder, når de modtager et flygtningebarn. De kan sætte barnet i en døgninstitution, i et bofællesskab med andre flygtningebørn, eller placere dem i en lejlighed. Jeg tror, at det er vigtigt at sige, at det er en rigtig god idé at kigge på, om det er en mulighed at placere børn i plejefamilier. Og jeg tror også, at det er vigtigt, at kommunerne får det ind på nethinden, at det faktisk er en helt reel mulighed, og det er noget, man kan undersøge, og det er noget, man kan gøre. Abdullah kommer til Faxe Kommune. Her bliver han sat i en lejlighed med en anden afghansk dreng. De får besøg af en kontaktperson cirka en gang om ugen. Abdullah er på det tidspunkt 16 år og har alvorlige psykiske problemer.
Som udgangspunkt kan vi ikke være bekendt at placere uledsagede børn, som er under 18 år, alene. Fordi de har behov for så mange ting, og fordi det er vigtigt at holde opsyn med dem og give dem den her følelse af omsorg og kærlighed. Abdullah føler ikke, at han får udbytte af den sprogskole, Faxe Kommune har tilbudt ham. Det lykkes ham at få tilbudt et højskoleophold i Rødding. Her møder han lærerparret Nikolaj og Leila, som er rystet over den behandling, han har fået. Halløj. Halløj. Har du det godt? Jo, tak. Har jeg også det? Hvad? Har jeg også det? Nøj. Lillebrun, halløj. Men det, de er placeret på den måde, begge to afghanske flygtningedrenge, der begge to er under 18 år. Man vil heller ikke placere 2 danske drenge, og slet ikke 2, der havde det svært sammen, og så skal de bare klare sig selv og finde ud af det. Så jeg synes, det er forkert at gøre det sådan. Derfor vælger Leila og Nikolaj at tage Abdullah ind som deres plejebarn, og Abdullah får den omsorg, han har krav på. De sørger for, at han kommer på efterskole, så han får sin afgangseksamen. Altså, jeg har hele tiden set ham som, at nu er han så vores storebror, så selvfølgelig er han min, for han har ikke andre, der er ikke nogen familie. Men hvordan han egentlig så os, det var sådan lidt, ja. Så da vi kommer på efterskolen til forældredag, vi jo selvfølgelig mødt op til alle de der arrangementer og været der og sådan noget. Og vi så kommer ind, og han var og råber, nej, der kommer min mor og far og min lillebror. Så tænkte jeg, nu er jeg blevet mor. Det var sådan, så var det sådan, okay, nu er jeg mor for en mere. At blive en del af en familie kan ifølge Red Barnet være en god forudsætning for børnenes videre udvikling. Hvad har du spist? Det er surt. I det øjeblik, de møder nogen, som ikke kun vil dem professionelt, og ikke kun har deres faglighed på plads, men hvor børnene også kan mærke, at her er nogen, der vil mig, fordi at de holder af mig, så er det begynder at rykke for dem, og så er det, de begynder at kunne falde til ro og få den base, som gør, at de kan udvikle sig og trives. Det mener jeg faktisk, at alle de vil kunne gøre det, ja. Det har ikke, altså selvfølgelig kunne det være, at man får et sværere tilfælde, og så kan det være, at det kræver lidt mere overskud, men for os har det bare været, et ekstra barn. Og alle børn kræver noget, og det kræver også, der er forskel på, om man har 5 børn, eller man har 1 barn. Så selvfølgelig kræver det noget, men det har ikke været sværere at have ham, end det har været at have en anden. Så selvfølgelig kan man gøre det. Alligevel ser kommunerne udfordringer ved at finde familier, der kan rumme børn med store traumer. Men Red Barnet mener, det kan lade sig gøre med de rette midler. Man kan uddanne plejefamilier til at håndtere de her særlige tilfælde, og jeg tror, det kunne være en rigtig god idé at se på, om der er et behov for det. Plejefamilien bliver vendepunktet for Abdullah, der i dag går i 2G på HTX og drømmer om at blive læge. Men Abdullahs midlertidige opholdstilladelse udløber i 2020, og frygten for at blive sendt tilbage er stor. Jeg synes, det er sådan en mareridt for mig at tage tilbage. Jeg har ikke noget følelse for afkendelsen. Hvis han næste gang får et afslag på sin opholdstilladelse, så vil det være som at miste min ældste søn. Jeg er så stille nu, men inden i os er der